Jeg har lavet det her regneark til at holde styr på mine elevers resultater i PIP-test, også kaldet JOJO-test, hvor at jeg kan plotte elevernes navne, køn og om de er over 14 eller 14 eller derunder ind i det her regneark for at få et cirka kondital eller et niveau for deres kondital, som de her skemaer for en PIP-test ligesom giver. Som de fleste andre regneark, hvor man skal bruge navne, er der den her fag nede i bunden, der hedder importere navne, sådan så man kan hente elevernes navne fra Aula, og der kan I finde en vejledning inde på hjemmesiden for, hvordan I gør det. Ellers så er der her en af de øverste række til formler. Det er sådan, så I kan kopiere de her indholdet fra de her celler, og så sætte ned til jeres, I kan trække ned her, sådan så er den klar til, at hvis nu I sætter til, at eleven har løbet 52 runder, så spytter den ud her. Vi skal lige have et køn på, hvilket resultat det er. Og hvis man kommer til at slette det her, så kan man igen, ligesom vi gjorde før, lige markere de her to, og så kopiere det ned, sådan der. Altså får man formlerne til at give det her resultat. Den måde, at det virker på, det er, at den henter information inde fra den her BIP-test skema. Klikker vi her, og så er det her skema, som resultater bruger. Det er det, som den går ind og henter fra. Så hvis det er en pige mellem 5 og 14, går den ind og henter data her. Hvis det er over 14 her, de her data her, og det samme med drenge. Og der tager jeg udgangspunkt i de her skemaer her, som jeg har fundet her. Der er en lille fejl ved de her skemaer her, fordi hvis vi tager den her række her for eksempel, der går den, at alt hvad der er under 43 vil være meget lavt her for de her 15 til 19-årige mænd. Og så næste niveau, det er fra 44 til 48, så der er ikke noget, der hedder 43,5 eller 43,9 i det her. Så derfor har jeg bare sagt, at i forhold til det her skema herover, at alt hvad der er mellem 48 og 43, så er det lavt niveau. Og så igen her det næste, alt hvad der er mellem 48 og 56 vil være middelniveau. Vi kan lige prøve at teste den her. Den har jeg sat ind til at teste. Det er en dreng, og det er, jeg har sat den til at låse de her skemaer her, så når man laver ændringer her i, så kommer lige en advarsel op. Hvis man laver flere ændringer, så kan man lige sige, vis ikke den her de næste 5 minutter. Sådan der. Og over 14 år. Og så skal vi have et kondital på, vi kan starte med 48. Nu kan jeg bare lige skrive her i 48. Får vi, at det er middel, fordi det er 48 eller op til 56. Hvis vi skriver 47,9 og 47,9, får vi, at det er et lavt niveau. Ellers er der forskellige måder, man kan indtaste de her data for eleverne. Der er hele skemaet herover, som den henter fra ved de forskellige løb. Der er også lige et billede heroppe med, at der skal være 20 meter mellem kejlerne, hvor at der er nogle forskellige niveauer her. Der er niveau 1 til og med 21, og så hver niveau har et eller andet antal ture. Og det vil sige her niveau 1, der har 7 ture, de her, og så starter niveau 2, og der har 8 ture, og så kører det her tal videre. Så når nu man skal indtaste for elevernes niveau, nu vi tager niveau 2,24, altså niveau 2, løbetur 4 i niveau 2, så skulle det gerne give et kondital på 20,9. Og så kan vi også lige huske på 11 her, at det også skal give 20,9. Så hvis jeg går ind under eleven her, eller jeg, og så skriver her de her to forskellige måder, jeg kan indtaste på, 2,4, altså niveau 2, løb nummer 4, giver det 20,9, eller jeg kan sige, at sammenlagt var det løb nummer 11, giver det også 20,9 her. Så der er to måder, man kan taste niveauerne ind i de her skemaer her. Og så er der sat op til, at man kan have flere forskellige gennemløb, og hvis man vil lave et mere, så er det bare markere de her 3 kolonner og indsætte til højre, og så kan jeg kopiere
de her 3 her og sætte ind her, og så er jeg sådan set klar til at lave for gennemgang 4, hvis jeg vil det. Der er også, i forhold til med over og under, så skal der sættes kryds her, hvis eleverne er 15 eller over, og ikke noget kryds, hvis eleverne er mellem 5 og 14 år. Og så er det ellers dreng og pige. Så er der også en anden test, der er sat ind. Det er polititest med noget længdespring med samlet ben. Så er der noget hastighed og en Cooper, hvor man også kan sætte ind her. Kolonne B her, der står der, den ikke bruges. Grunden til, at den er her, det er sådan så, at man kan kopiere ens liste med elever, hvor der både er navne og køn. Og så den her, som vi ikke skal bruge over i polititesten, den kan vi så kopiere ind her. Sådan så det er nemt at kopiere elevernes navne over i den her række, hvis man gerne vil bruge den her del. Og ellers så går den ind i polititests schema hernede, og så kigger på de her forskellige skemaer her. Og hvis man ikke vil have, at den skal give, hvad der er almindelige karakterer her fra minus 3 til 12, men det bare skal være karakter 1, 2, 3 og så videre, så kan man ændre det her både for drengene og for pigerne. Og så er der nogle regler her til hastighedstesten, og der er nogle regler her for længdespring her, hvis man har lyst til at køre de her tests her. Jeg har ikke selv brugt den her del op, men de er i hvert fald sat ind. Yes. Men det var lige en gennemgang af, hvordan I kan bruge det her skema til at samle dataene for jeres elever og få et nemt overblik. Yes. God fornøjelse.